Hvad laver han her? Hvad skulle jeg have sat fucking læderbukser på? Ramse er en fucking dæmon. Hun blev ved med at få det hele til at køre i ring. Ja, så vil man bare sige. Igen og igen. Versus and life. Ah! Skål. Tillykke. Okay. Ja. Dag er det far mors fødselsdag. Hurra, hurra, hurra! Brænder ligesom i helvede. Ingen noget. Alle de skal dø. Hvad er det, jeg går forkert? Jeg kom for at gøre alt godt igen. Men Albert, det kan du heller ikke. Det er jo for sent. Det er jo en elovn. Er det her en joke?